Og velkommen til en Minecraft video, hvor min ven Victor, sig lige hej Habib. Hallo! Walla. Vi skal springe alt det her til at se. Spring nu for helvede, Victor. Nej. Jeg sætter lige på pause. Vi kommer tilbage, når han springer. Er det okay? Base suckers. Der er brugt, jeg mener det er 20 stack TNT. Altså 2000 TNT cirka. Jeg tager lige bunden med. Han tager lige bunden med. Han er lidt underlig, ham her. Du filmer stadigvæk. Ja, jeg gør. Slap nu af, Habib. Det kommer nok til at lægge meget, så... Lidt meget. Ja, lidt meget. Godt at vide. Måske crasher helt lortet. Ja. Nej, Jylland. det er jeg. Ja, det er ham der Victor. Jeg kan mærke det. Shit! Vis det lige, Victor, hvordan den ser ud. Altså, vi har sprunget en lille del af verden. Meget lidt. Og der røg et æble ned, lol. Ja, Og en sapling. Vi laver også kanon. Jeg elsker det her. Det har jeg eksploderet videre. Også, og jeg fandt en lille grøn her. Som jeg Vi laver også kanoner. Den laver vi i den næste. TNT. Sjov med TNT hedder den, åbenbart. Ses, Habibs.